fodboldbabyer blev de to gange Jesper med efternavnene Mikkelsen og Søgaard kaldt for et års tid siden. Men selvom de er små, er de blevet voksne på fodboldarenaen. Vi griner lidt af den, men altså, vi er jo ikke vokset i højden, så det er jo det samme hold, og vi er i samme størrelse. Så. De to gange Jesper er vigtige elementer i Vejles succes. Jesper Søgaard topscorer hos Vejle med 5 mål. Jesper Mikkelsens karriere hang i en tynd tråd. I halvandet år var han væk på grund af en alvorlig skade. Nu er han for længst tilbage og i stor form og målhumør. Så var det frustrerende, fordi lægerne næsten også havde opgivet mig, men heldigvis er der kommet om på igen. Målmand Erik Bøje er en tredje forklaring på, at Vejle bader sig i succes. I et par kampe efter ferien var han ellers usikker, men så droppede han sit arbejde, og er nu blevet en af Vejles stjerner. Men der er også en anden forklaring. Min kone skal have en lille cadeau her, fordi hun pisker til mig hele tiden. Lige snart der går skidt, så får man en på goddagen, ikke? Så... Hvad siger hun til dig? Ja, hun siger, at det kan ikke være rigtigt, du ikke kan tage dig sammen, ikke? Og jamen okay, så må man jo så tage sig sammen, fordi man skal også tænke på det derhjemme, ikke? Også økonomisk er der fremgang. Klubben har femdoblet egenkapitalen og fået 2,4 millioner kroner mere at gøre godt med, viser den endelige optælling af salg af aktier. Helt præcist betyder det jo, at vi ikke skal være så nervøse mere for at sætte nogle initiativer i gang. Som for eksempel, at vi inden for overskuelig fremtid skal realisere et rent halvtidsprofessionelt koncept, og selvfølgelig muligheden for løbende at forbedre vores spillertrup. Vejle skal på søndag forsøge at følge succesen op i Superligaen på udebane møder de OB. Træner Per Vestergaard måtte hente 2 forsvarsspillere på OB's Danmarksseriehold, Morten Lauritsen og Thomas Jensen. De to skulle lukke OB's bedste forsvar mod Vejle. Jeg håber, de lever op til min tillid, at de kan klare opgaven, og jeg har tillid til dem i hvert fald, og det håber jeg, de går ind og beviser i dag. Men OB's forsvar fik en rolig første halvleg. Frontkæden Grønkær, Højer og Andersen lagde fra kampen start pres på Vejle. Søren Andersen spillede tyndt i første halvleg. Her burde han have bragt OB foran. Der er spillet 5 minutter. Anfører Kalefatius presser bolden frem. Steffen Højer spiller tilbage til unge Thomas Jensen. Og han finder Steffen Højer i Vejles mindste hul i muren. Og så står der 1-0 til OB. Flot aflevering af Thomas Jensen. Og Steffen Højer scorer sit 7. Superliga-mål i år. OB's forsvarsklippe Torben Bøje havde bebudt fight i dag mod Vejle. Og han fik ret. Vejle havde ikke tænkt sig at kapitulere uden kamp. De boldsikre vejlensere overtog initiativet efter scoringen, og de havde fortjent en udligning før pausen. Men det mente dommeren ikke. Det ligner straffespark til Vejles Peter Gravlund og et rødt kort til OB's målmand Lars Vinde, men dommer Knud Stadsgaards fløjte forblev tavs. I de næste 10 minutter måtte Vejle i stedet indkassere 3 advarsler for hårdt spil. 2 af dem blev begået mod OB's dribletalent Jesper Grønkær. Vejles Jesper Søgaard er frustreret, og det er til at få øje på i denne situation. Vejle blev aldrig rigtig farlig i første halvleg, og pludselig vågnede OB's Søren Andersen op kort før pausen. Vejle måtte gå til halvleg med et halvt nederlag, og det er en fornemmelse, de næsten har glemt. Ja, det er 8 kampe siden, men altså, vi tager jo heller ikke i dag nu. Altså, det er godt nok, vi er bagud 1-0, men altså, jeg synes, vi kommer bagud ind i kampen efter OB kommer foran, så jeg ser lyst på det her. Men kan du huske, når I sidst har vundet her? Ja, det kan jeg ikke. Jeg kan huske, når vi vundet på Aalborg Stadion. Det er mange år siden, tror jeg. Men selvom ingen kan huske den sidste Vejle-sejr på Aalborg Stadion, troede sydjyderne stadig på pointen i anden halvleg. Synd, at den slags detaljer ikke kan give bare et halvt mål. OB får gang i kontraspillet. Torben Bøje lægger en bold ind mod en forvandlet Søren Andersen. Steffen Højer usædvanligt videre til Jens Madsen, der brænder med et halvkoldt venstreben. OB fik efter pausen lov til at spille, som de bedst kan lide det. Jens Madsen, som er absolut bedst frem af banen, lægger en følt aflevering til en udækket Søren Andersen. Og han gør det til 2-0 til OB, Søren Andersens 9. sæsonmål. En dribling med masser af selvtillid. Søren Andersen lignede sig selv igen. Og der var mere i OB's røde tornado. Søren Andersen var overalt efter pausen. Et par korte træk og så tryk af. Søren Andersens gamle opskrift. Søren Andersen, du er helt forvandlet i anden halvleg. Hvad sker der med dig? Ja, altså, jeg kan jo ikke være den første halvleg bekendt. Jo. Jeg får slet ikke bevæget mig deroppe. Jeg kommer ikke til nogen chancer og løber ikke rigtig for holdet. Så fik en lille opsang af vores træner i halvlegen, og så måtte jeg hellere tage mig sammen. OB slår Vejle med 2-0 og holder dermed fast i toppen af Superligaen.